Det er mig, Carsten Ullendorf, og jeg har lige skrevet den der bog, 7 år i sjælens fodspor. Og det handler om en spirituel rejse, som jeg har gået igennem i de der 7 år, og det er den, jeg vil fortælle jer om nu. Der er sikkert nogle af jer, der har hørt om det før, fordi jeg har holdt et foredrag i 2020. Der var det så om rejsens første 4 år, og så holdt jeg et her i 2022, det var så om rejsens første 6 år. Og det jeg gør nu, det er så, at jeg starter lige med at fortælle jer, hvorfor jeg overhovedet begyndte på det her. Og så springer jeg 6 år frem til de sidste år i denne her rejse. Så hvis der er nogen, der har hørt det før, så er det kun lige starten, I har hørt før. Da jeg begyndte at skrive de her ord, så tænkte jeg også, at jeg vil gerne have dem på tryk, eller have dem manifesteret. Og så lavede jeg sådan nogle hæfter her. Jeg lavede sådan et hæfte her, hver gang jeg havde lavet 10 oder. Og det gjorde jeg i 1,5 år, så der er 8 hæfter med 80 oder i alt. Men derefter så gik jeg over til at lave det som sådan nogle bøger i stedet for. Hvor det er den første bog, hvor der er 30 oder, som er ligesom udvalgt ud fra de første 80. Og der er 30 oder udvalgt ud fra de første eller næste 80 til 125. Og så er der den der bog, som ligesom er... Jamen, jeg havde forsvoret, jeg sagde, at jeg vil aldrig nogensinde skrive en bog om mit liv, fordi man kan komme på så mange højskoler og lære at skrive, og så synes de, at man skal skrive om sit liv, og så tænker jeg, det vil jeg da ikke. Hvorfor skulle jeg det? Men på den anden side kunne jeg godt tænke mig at beskrive den rejse, jeg har været på. Så nu har jeg altså skrevet en bog, der starter i mit 65. 20. år til nu. Og det er en blanding af, hvor jeg ligesom tager nogle temaer op. Da jeg sad og prøvede at finde ud af, hvilke oder skal med i den nye bog, så kunne jeg se, at de ligesom kunne inddeles i nogle temaer. Så der er 23 temaer i den bog, hver med 4-5 sider, hvor jeg fortæller, hvor jeg var i livet, og hvad jeg lavede på det tidspunkt, hvilke tanker jeg har om for eksempel taknemmelighed, eller Gud, eller så. Der er 23 temaer. Og så kommer der et par oder i slutningen af hver kapitel også. Ja, en ode. Det kommer jeg til nu. Fordi det hele startede faktisk i 2016, hvor jeg blev pensioneret, og hvor jeg så kom til at kigge tilbage på mit liv. Jeg har været reklamemand det meste af mit liv, haft et ganske almindeligt arbejde og været lidt selvstændig også og sådan noget. Men hvad kan man sige, sådan et ret almindeligt arbejdsliv, bortset fra, at jeg arbejdede altid. Så jeg fik aldrig familie, og jeg har ikke fået børn, så det var ligesom arbejdet, der var mit liv. Så da jeg blev 65 og fik at vide af Indbetaling Danmark, og nu var jeg blevet pensionist, så tænkte jeg, hvor meget mening gav det egentlig, alt det du har gået og gjort nu, siden du gik ud af skolen som 20-årig. Det er 45 år, hvor det er lang tid, ikke? Og gav det nogen mening? Og så tænkte jeg, nej. Det gav den mening, at jeg tjente penge til bilen og til huset og til maden og så videre. Men det gav ikke sådan nogen dybere mening. Det gav ikke en mening, hvor jeg kunne sige, det her liv har du brugt godt. Og så tænkte jeg, det må vi gøre noget ved. Og jeg begyndte så at gå og snakke med alle mulige mennesker om, hvad er meningen med livet, og har vi en mission? Det var primært det der med en mission. Har vi en mission eller en livsopgave? Og det var der sådan set ikke rigtig nogen, der gav et svar på, som jeg synes var fint. Og det gik så 2 år, og så tænkte jeg, nu sætter du dig simpelthen og skriver. Jeg har altid været ret god til at skrive, fordi jeg jo har været reklamemand og sådan noget, så jeg tænkte, måske jeg kan finde ud af det, hvis jeg skriver. Og så satte jeg mig ved computeren, og så tænkte jeg, at du skal ikke skrive en bog. Du skal heller ikke skrive et digt, fordi jeg har sådan set aldrig kunne lide digte. Så det ville jo ikke være så godt. Men så tænkte jeg, hvorfor ikke? Men jeg ville gerne lave noget, der ligesom var kort i linjerne. Ligesom et digt. Og jeg gad heller ikke rime. Så tænkte jeg, at der er noget, der hedder en ode. Og en ode, det er et gammelt ord for et hyldestdigt, eller en hyldestsang. Der var tit musik på også. Og jeg kunne godt lide ordet ode, og så tænkte jeg, at nu skriver oder. Og
Samtidig der, så tænkte jeg også, måske det var en meget god idé at nummerere dem. Fordi hvis du nu en dag kommer til at skrive rigtig mange af dem, så kan jeg følge den udvikling, som jeg har været igennem. Og i dag har jeg skrevet 162, så det er jo meget rart, at de ikke ligger sådan i en stor gryde som en gang velling, hvor jeg ikke ligesom ved, hvor hører den ene til, hvor hører den anden til. Og jeg har også skrevet jo selvfølgelig mange. Det betyder jo også en anden ting, jeg kan ikke fjerne nogen. Hvis for eksempel der er en, jeg læser et år efter og tænker, hold da kæft, den er ikke ret god, den der, så bliver jeg nødt til at lade den være. Og det er jo sådan set også fint, fordi det er jo bare et udtryk for, at det var der, jeg var på det tidspunkt. Så den anden ting, som jeg tænkte på, da jeg sad der og skulle skrive første gang, jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte på det, men så tænkte jeg, det kunne måske være meget rart at have en eller anden medskribent, eller en, jeg nogle gange kunne skrive som om, jeg var ham i stedet for mig, så det ikke det hele blev mig, mig og mig. Og så tænkte jeg, han skal hedde Marcel. Altså ligesom det franske navn Marcel. Så kan jeg nogle gange skrive som om, det er Marcel, der skriver, eller til Marcel, og andre gange til Marcel, eller som Marcel. Og det var sådan set, det fungerede rigtig godt, faktisk. Altså de første mange gange var jeg ikke rigtig klar over, hvem og hvad han egentlig var. Og jeg mødte ham nogle gange, altså så skrev jeg mødte ham på stranden, og nu skal jeg høre, hvad han sagde. Og så kom der en gang i noget, ikke? Så der var han jo bare en tilfældig en, jeg mødte på stranden. Men jeg bliver rørt, når jeg taler om ham. Senere fandt jeg ligesom ud af, at han måtte måske være en skytsengel. Og da jeg havde skrevet 81 oder, og jeg har prøvet lidt forskellige oder undervejs, og prøvet at skrive lidt om ham, og prøvet at finde ud af, hvad han var for en, uden at komme det nærmere. Men så skrev jeg den der ude nummer 82, der hedder Historien om mig og mig selv. Og det viser sig faktisk, han ved heller ikke, hvem man er. Jeg troede, der kom en eller anden åbenbaring. Altså det eneste, jeg sådan ligesom ved lidt, det er, at han må være noget åndeligt. Fordi der er ikke andre, der ser ham. Og han kan nogle ting. Han kan gå sådan ned ad engen der, og lige pludselig er han væk. Så jeg tænkte, der må være et eller andet. Så kom jeg her for 3-4 måneder siden, var jeg hos en clairvoyant. Og da jeg begynder at fortælle om mig selv, så siger hun, du ved godt, det er dig selv, ikke? Og det vidste jeg jo sådan set godt. Men jeg var bare faldet meget godt til rette med at opfatte ham som en skytsengel. Så sagde hun, du har været forfatter i Frankrig i et tidligere liv, og der hed du Marcel. Så sagde jeg, okay, så er det måske derfor, jeg fik ideen. Men det er meget sjovt, fordi han er lidt højere end mig, og så går han klædt som en engelsk gentleman i 1910-20'erne. Altså med nikkersæk og stribede sokker og ternede bukser og tøj og meget, hvad skal man sige, meget statlig person, men samtidig noget af det venligste. Altså han har altid sådan et smil i øjet og meget venlig, og alle, altså jeg kan lide ham. Jeg kan ikke sige, at alle kan lide ham, for der er jo andre, der kender ham, men altså. Men det, jeg synes, der var lidt mærkeligt, det var, at jeg sidder der og har gået i 2 år og prøvet at finde ud af, hvad skal jeg på denne her planet, og kan ikke finde ud af det. Og så sætter jeg mig og begynder at skrive, og så får jeg den idé, at vi skal nummerere dem, og vi skal have en, der hedder Marcel med. Og det er faktisk den eneste af de gamle oder, jeg lige vil læse for jer, så I ligesom får et indtryk af, hvor var jeg, og hvad var det, der optog min hjerne lige i de dage der. Den hedder Ode til Marcel. Missionen kalder fra intetheden, vibrerer og runger i det tomme rum. Stærk, insisterende, konstant. Der er brug for dig. Der er noget, du skal. Mine sanser strækker sig til det yderste. Jeg afsøger himmelrummets fjerneste kroge og sindets mest øde og aflukkede territorier. Intet afgørende gennembrud. Lovende fund efterforskes og efterprøves. Besætter mine tanker og mine håb i en stund. Svigter. Revitaliseres, dobbelttjekkes, endevendes og arkiveres med stemplet ikke gyldig mission. Men er der overhovedet en mission? Er der andet end hjernespind?
resultatet af udækkede behov, manglende anerkendelse eller manglende mening med et fattigt liv? Er det panikken, der melder sin ankomst nu, her kort før lukketid? Jeg træffer en beslutning. Who cares? Der er en mission. Der er en mission lige så længe, som jeg overgår at lede efter den. Og så i et lysglimt, i et splitsekund, fødes tanken. Jamen, allerkæreste mig selv. Din mission er i fuld gang. Den ræser afsted med den eneste hastighed, universet accepterer, lysets. Hver eneste tanke, hver eneste ord, hver eneste af dine handlinger er fuldt integreret og uundværlige dele af missionen. Du påvirker alle, du møder, og alt omkring dig. Uden dig var verden en anden, og du hører den hviske til dig. Det er vigtigt, du er her. Det fylder os med glæde. Og så blev livet pludselig lidt lettere. Det var ligesom, hvad jeg fik ud af at prøve at skrive en mission frem. Efter at have gået i 2 år og let efter den, så får jeg at vide, så skriver jeg noget, så får jeg at vide, at der er ikke nogen mission. Eller rettere sagt, din mission er bare, at du skal være her. Det var et surt show, faktisk. Fordi, og jeg kan huske, at jeg stod her i 2020, og så sagde jeg ved godt, at jeg på et tidspunkt kommer til at bøje mig, at vi bare skal være her, men det bliver ikke nu. Og det var virkelig skuffende sådan set, fordi jeg synes jo på en eller anden måde, eller jeg havde en fornemmelse af, jeg var aldrig gået sådan meget op i livet, jeg har aldrig været vildt spirituel i løbet af de der mange år, men jeg havde alligevel en fornemmelse af, at der måtte være et eller andet vigtigt, vi skulle, nu vi har fået den chance for at være her. Og så kommer den og siger, at jeg skal bare være her. Nå, jeg skal lige sige noget andet, fordi i dag, jeg er gået ned ved stranden ved Korselitse på Falster i 23 år, med hund 2 gange om dagen, og jeg har taget en masse billeder. Så da jeg satte mig og skulle lave de her oder, så tænkte jeg, at jeg ville egentlig gerne bruge de der billeder. Også fordi jeg er meget grafisk orienteret, og jeg kan ikke lide digte. Og digte har jo normalt ikke billeder. Men det jeg så har gjort, det er, at jeg har brugt de billeder, jeg har taget, og behandlet dem på forskellige måder. Så der har hørt billede til hver ode. Og de billeder har jeg faktisk liggende heroppe. Og jeg tænkte først, at de skulle stå og skifte automatisk. Men så tænkte jeg, at det bliver måske lidt forvirrende. Så tænkte jeg, at jeg vil selv stå og skifte. Men så fik jeg en idé. Så tænkte jeg, at I skal skifte. Så hvis nu jeg giver dig denne her, når du så ikke gider at se på det første billede mere, så trykker du på den store hvide, og så giver du den til den næste. Vil I være med til det, eller skal jeg gøre det? I vil godt være med. Hvad siger I? Jeg siger, bare vi får dem at se, så vil vi gerne. Bare I får hvad? Bare vi får dine flotte... At se! Ja. Vil du starte? Det er den, når du ikke gider at se på det mere, så er det bare den hvide. Eller det vil også bare, når du synes, du vil se noget nyt, ikke? Det kan godt være, at vi på et tidspunkt løber ud af billeder. Der er 57. Men så starter vi bare forfra ned i teknikken. Nå. Så kom det af, at du brugte snegler. Det vi bliver jo overtrampet af snegler på tiden. Ja, det gør vi. Er det billede, som gør det? Nej, det pudsige ved den der, det er faktisk, at da jeg lavede den her bog, der begyndte jeg at lave forsiden først. Fordi jeg kan så godt lide, når jeg sidder og skriver, så må jeg gerne have noget pænt at kigge på, og det står pænt og så videre. Og så fandt jeg et billede af en snegl, der er taget ned i Annebjergskoven. Og så lavede jeg et billede ud af den, og så lavede jeg en forside, og så begyndte jeg så ellers at lave bogen, skrive bogen. Og så da jeg så bogen, da jeg fik den, så tænkte jeg, hold da kæft, mand. Altså, denne her rejse, det der kendetegner den rejse, jeg har været på, det er, at den kan kun gå langsomt. Den skal gå langsomt. Den kan ikke forsere. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har prøvet at forsere den her rejse, og hver gang går det galt. Og så har jeg lavet 3 måneder før et billede, der passer til, at det skal gå langsomt. Så det er jo meget, ja. Men det er det, der sker, når man begynder at blive lidt spirituel. Så er lige pludselig nogle ting, der pludselig, hvor man tænker, hvor kom det fra? Nå, men nu lovede jeg jer så, at vi skulle springe. Så nu skal vi springe til
Nu skal vi lige se her, fordi jeg kører internet via denne her telefon. Hvordan har du lavet den? Har du lavet den på computer? Ja, billedet? Ja. Det er Photoshop. Jeg er nemlig ikke, jeg er meget god til rent grafisk, men jeg kan ikke male og sådan noget. Men når jeg har nogle billeder, jeg selv har taget, som jeg også er ret god til, så kan jeg se, når jeg blander dem, hvornår det er godt. Så det er bare det der med at være så heldig, at man rammer ned et sted, hvor man kan bruge det, man kan. Det var godt, at jeg ikke skulle male det, fordi så var der aldrig kommet billeder til. Nå, nu fandt jeg en internetforbindelse, og så kan vi lige tage den ud der. Ja, så skal vi faktisk springe frem til 3. april i år. Og der var jeg nået til et punkt, hvor jeg endelig accepterede, ja, vi skal bare være her. Og jeg vil ikke fortælle mere, men jeg vil læse den ude her, så kan I se, hvad I synes om det. Den hedder Om at leve stille. Hvor er her stille. Hvordan skal jeg beskrive det? Jo, forestil dig at sidde på en bænk i en frodig have. Det er langt ude på landet. Det er nat, og månen kaster lange blå skygger. Du sidder bare helt stille på bænken, mens nattens dufte kærtegner dine næsebor. Langt væk hører du svagt et ugleskrig, og over dig forstærkes stilheden af birkens let raslende blade. Her er så stille. Aldrig har jeg oplevet denne ro og stilhed i mit indre. Det er i denne stilhed, jeg hører universets sang. I virkeligheden er det slet ikke en sang, men det er den beskrivelse, der passer bedst, når jeg mærker, universet inspirerer mig og viser mig Gudens kraft i mit indre. Og når det bekræfter mig i, at jeg går den vej, der giver livet mest mening. Hvornår skete forandringen? Hvornår og hvordan fandt denne livgivende stilhed vej til min indre verden? Var det mon mit møde med Gud? Både ja og nej. Det var ikke selve mødet, men mødet banede vejen. Ganske langsomt over tid erkendte jeg, at det, der skal ske, vil ske. Jeg behøver ikke forsere, ikke kæmpe. Det, der er ment for mig, vil komme. Jeg skal bare være og vente. Være opmærksom og være i livet. Opleve det. Kan du mærke den ro, som den tanke bærer med sig? Men samtidig mærker jeg noget andet. Jeg mærker, at jeg gør det rigtige. Al min tvivl om, at jeg er på den rette vej, er væk. Hver eneste udfordring i livet følges nu af en overbevisning. Føles det rigtigt, spørger jeg mig selv. Og hvis det føles rigtigt, så ved jeg, at det er rigtigt. Og hvis ikke, ja, så lader jeg det fare eller vente. Kan du forestille dig den ro, det giver at vide, at jeg altid har svaret? At jeg altid blot kan mærke efter og handle? Og at intet andet end mit indre kompas skal afgøre min kurs. Tænk at være nået dertil i mine erkendelser. Tænk at kunne sige til sig selv, hvis det føles rigtigt, så er det rigtigt. Jeg mærker, at jeg fyldes af taknemmelighed. Og selvom jeg hæger om min ydmyghed, mærker jeg også lidt stolthed. Stolthed over, at jeg lyttede til mig selv på denne 7 år lange rejse. Stolthed over, at jeg formåede at vende mig væk fra trangen til at forsere, når den af gammel vane pressede sig på. Og stolthed over, at jeg brød gamle fordomme og bød forandringen velkommen. Tænk at kunne fortsætte livet herfra, fra dette solide ståsted, spændt på nye udfordringer og samtidig tryg ved tanken om, at jeg kan håndtere dem. Jeg ønsker ikke mere. Jeg vil bare leve stille. Ja, det tog 7 år at blive så klog. Så kan man diskutere, om det er kort tid eller lang tid. Ja, hvis jeg havde fået det at vide, da jeg startede, så tror jeg ikke, jeg havde gjort det. Men nu synes jeg i dag, at det var det hele værd jo.
Så sådan er det. Så skal jeg lige have noget at drikke. Ja, jeg kom herop første gang i 2017, og det var sådan en 3-dages kursus, introduktionskursus. Og da der var gået 2 dage, der tænkte jeg, ham Martinus, han kunne et eller andet. Jeg kunne ikke selvfølgelig overskue ligesom kosmologien overhovedet, og jeg kunne ikke vurdere den heller. Men jeg tænkte ved mig selv, det her, det er så komplekst, så detaljeret, så sammenhængende og logisk. Så hvis ikke han havde haft kontakt med et eller andet, så var de der 8.000 sider aldrig blevet skrevet. Så jeg tænkte bare, nu giver vi det fingeren op, indtil der bliver en grund til at gøre det andet. Og det har der ikke været endnu. Men samtidig opdagede jeg i løbet af nogle få måneder, at jeg ikke skulle læse. Jeg prøvede at læse småbøgerne, jeg prøvede at læse Livets bog 1, og jeg nåede 20 sider, og så tænkte jeg, det her går ikke. Så det lå jeg bare være med. Og det er jeg faktisk blevet rigtig glad for. Fordi det betyder jo, at når nu jeg sidder og skriver mine noder, så er det noget, som jeg enten har hørt lidt, når jeg snakkede med folk, eller måske fra et eller andet foredrag, men det er ikke noget, jeg har siddet og studeret, så det har en anden grad af autenticitet. Jeg føler mere, at det kommer fra mig selv, fordi jeg har ikke kunnet skrive noget, jeg ikke vidste jo. Og så sker der jo selvfølgelig det indimellem, at lige pludselig så ser jeg et eller andet i et foredrag og tænker, gud, det er også det, du tænker. Altså, det er jo dejligt, og lige pludselig havde jeg ramt rigtigt med et eller andet. Men ellers har jeg det sådan, at alle de her oder og alle de her ting og tanker, jeg tænker, de gælder for mig. Jeg aner ikke, om de gælder for andre, og det gør heller ikke noget. Så jeg vil ikke sige, at det, jeg sidder og skriver her, det er ikke nogen. Jo, det er sandheden, men det er sandheden for mig. Det behøver ikke at være nogen anden sandhed. Og så har jeg faktisk skrevet her for ganske nylig en ode, der forklarer min tilgang til det spirituelle. Og den hedder Urskoven og Templet. Jeg hæver machetten og hugger til. Jeg må hugge flere gange, før lianen giver sig, og jeg kan fortsætte min færd gennem urskoven. Jeg har været på farten siden solens første stråler trængte ned igennem bladhanget. Temperaturen er høj nu og er fugtigt. Jeg sætter mig på en væltet stamme og tager en slurk af feltflasken. Jeg elsker urskoven, og jeg mærker trådene, der strækker sig tilbage til de allerførste tider. Til alt det, vi ikke ved, at vi ved, det uudsigelige. Og selvom jeg rejser let og kun bærer en lille rygsæk og tilliden til det guddommelige med mig, så er rejsen ikke nogen søndagsudflugt. Men jeg klager ikke. Jeg valgte selv denne måde at leve livet på. Og selv nu, 7 år senere, giver den så meget mening som nogensinde. Jeg kigger mig omkring. Dette sted ligner mange af de steder, jeg har været tidligere. Og alligevel fornemmer jeg tydeligt de små forskelle. Intet sted er helt det samme som de andre. Små variationer adskiller dem fra hinanden. Det kan være underskovens tæthed, typen af vegetation og mængden af lys, der trænger ned. Det kan også være lydene af fugle og insekter, eller mængden af biller, snegle og dyrespor, når jeg nærstuderer skovbunden. Og det kan være duftene. Nogle steder blot en diskret, fugtig duft af skov, og andre steder nærmest eksplosioner af blomsterstøv, der kalder på insekternes opmærksomhed. Alle disse variationer og forskelle pirrer min nysgerrighed og driver mig fremad. Forskelligheden og variationerne lover godt for nye oplevelser og nye erkendelser, der over tid kan hjælpe mig med at fornemme og måske forstå den åndelighed, der ligger bag om alting og i os alle. Indimellem kommer jeg igennem områder, der bærer tydelige spor efter mennesker, og et par gange har jeg skimtet kuplerne på et tempel i det fjerne. Der vil jeg kunne slappe af og nyde freden og saligheden i Gudens selskab. Der vil jeg kunne studere skrifterne og tilegne mig visdom, som jeg aldrig finder på denne besværlige vej gennem urskoven. I templet vil jeg ikke behøve at tænke på, hvor det næste måltids mad skulle komme fra,
eller på læ for regnen, eller beskyttelse mod myggen, eller på ensomheden. Men templet tiltrækker mig ikke. Ord og billeder giver mig ingen fornemmelse af guddommens sande væsen. Og andres indsigter er ikke sandheder for mig, blot inspiration. Jeg vil ikke lære om Guden fra profeterne, men fra Guden selv. Herude i vildnisset vil jeg kigge bavianen dybt i øjnene, høfligt bede myggene om at trække snablen til sig. Jeg vil takke fuglene for både morgen- og aftensang, og rose blomsterne, når de strutter af kraft og farver, og takker dem for at vise mig vejen. Herude i vildnisset kalder åbenheden på mig. Jeg mærker guddommeligheden i alting, og jeg takker for hver eneste lille oplevelse, der leger sig som indsigt dybt i mit indre. Og så lovpriser jeg den gave, jeg fik, da han viste mig, at dette er min vej. Så jeg ved ikke, om det kan forklare lidt om, hvordan jeg har det med kosmologi og udvikling og spiritualitet. Jeg kan godt lide at mærke det. Jeg er en tænker. Jeg kan godt lide at gå og tænke og snakke og blive inspireret. Og så tænke mig til en eller anden løsning, rigtig eller forkert. Det gør så ikke så meget. Den skal bare føles rigtig i maven. Så det er min måde at gøre det på. Vi har hver vores måde at gøre det på. Jeg har jo altid haft det sådan i gamle dage, før jeg begyndte på alt det her, at når jeg kom forbi en kirke om søndagen og så de mange biler udenfor, så tænkte jeg, godt, du ikke har brug for det. Og jeg skal nok klare livet selv. Så da jeg kom herop i 2017, der havde jeg sådan set heller ikke særlig meget lyst til at stifte bekendtskab med Gud. Og det bliver man jo heldigvis heller ikke tvunget til her. Grunden til, at jeg er kommet her i de år, 7-8 år, det er jo, at der er så meget frihed omkring den måde, vi tilhørende er stoppet på, og det vi vil tro på. Det kan jeg godt lide. I maj sidste år var der en kær nabo, der sagde til mig, måske du skulle prøve at tage på retræte. Og det har jeg aldrig prøvet før. Jeg er heller ikke en, der er type, der rejser, så det var måske meget godt at finde et eller andet at bruge sin tid på, når det ikke lige var normal tid hjemme. Så jeg gik på hjemmesiden på noget, der hedder Ådalen, over ved Randers, et kristeligt retrætested. Og der udbød de en stille retræte, hvor man ikke snakker, mens man er der, men samtidig var det en kreativ retræte. Og jeg har sagt, at jeg ikke kan male jo, og jeg kan heller ikke noget med ler, fandt jeg også ud af. Jeg kan virkelig mærkeligt nok ikke lave nogen af alle de ting der. Men så tænkte jeg, så kan jeg da skrive. Så tog jeg det over, og så må jeg sætte mig og skrive. Jeg fik skrevet 3 uger derovre på 3 dage. Det var da meget godt. Og en af dem er faktisk meget god. Og den vil jeg læse for jer nu. Fordi da jeg kom derover, så lå der en seddel på fællesbordet der, hvor der stod, at hvis man havde lyst til at have et møde med forstanderen, så skulle man bare skrive sig på sedlen der. Og så skrev jeg mig på til et møde næste dag, fordi jeg tænkte, jeg har aldrig prøvet det her før. Måske, hvis jeg snakker lidt mere om, så kan jeg måske få endnu mere ud af de her 3 dage, end hvis jeg bare tuller rundt, uden at vide, hvad det hele handler om. Så lå jeg der om natten, i min seng, og så vågnede jeg, det var den første nat, og så vågnede jeg 4:00, tror jeg det var. Og så ligger der og tænker, og så tænker jeg, hvad skal du sige til Johannes i morgen? Og lige pludselig kunne jeg så mærke, at jeg skulle sige til ham, jeg skal lige sige en ting først. De har så en aftengudstjeneste og en morgengudstjeneste, sådan halve timers. Så det sted er ret kristeligt, kan man sige. Og jeg havde besluttet, når jeg kommer der, jamen hvis jeg kan rumme deres form for tro, så kan de sikkert også rumme min, og det kunne de godt. Men jeg stridede en lille smule, fordi jeg kunne mærke lovprisningen. Og lovprisning og Gud, det er ikke mig. Så jeg lå der om natten, og så tænkte jeg, hvad skal jeg sige til Johannes? Og så lige pludselig stod det klart for mig, jeg skal sige til ham, min Gud er en ven, ikke en herre. Og så lå jeg der, og så kunne jeg mærke, at det er jo fuldstændig sådan, jeg har det med Gud.
Han kender mig ud og ind. Jeg kan tillade mig at sige whatever jeg har lyst til ham, fordi han ved, hvorfor jeg siger det. Så det synes jeg var mere et venskabsforhold end et herreforhold. Og der vil jeg så lige sige, da jeg så sagde det til Johannes dagen efter, så sagde han, det lyder da fornuftigt, men nu, vi mener det heller ikke så strengt, det der med herre. Så det var sådan til meget godt livet. Nå, så lå jeg der, og så skal jeg læse den ud. Og den hedder, ja, der skete så noget den nat, og det handler denne her ode om. Og den hedder, der kom en Gud forbi. Jeg havde været længe undervejs, faktisk hele 7 år. Jeg havde søgt i øst og i vest, i nord og i syd. Jeg havde dykket dybt i mit indre og gennemtrålet universet uden ende. Ja, jeg havde sågar ladet mig trække igennem et sort hul, i håbet om, at denne vanvittige handling ville blive belønnet med det endelige svar. Svaret på meningen med livet. Det svar kom dog aldrig. Og selvom mange små erkendelser gjorde mig både glad og lidt klogere, måtte jeg til sidst acceptere, at denne viden lå uden for min rækkevidde. Jeg måtte erkende, at det ikke var meningen, at jeg skulle have svaret. Jeg måtte stille mig tilfreds med processen og glæde mig over, at søgningen i sig selv, altså selve rejsen, gav en vis mening. Jeg vågnede i min seng i Ådalen Retræte. Klokken var lidt over 4 min første nat på stedet. Jeg tænkte på Gud, som jeg ofte gør, hvad enten jeg prøver at finde og forstå ham, eller skælder ham ud for hans evige hemmelighedskræmmerier. Det kunne være rart at vide, om der er nogen i den anden ende, når jeg beder, klagede jeg hyppigt til ham. Nogle gange fornemmede jeg, at han trak på smilebåndet, andre gange bare dyb tavshed. Hvilken fornemmelse har jeg af Gud, tænkte jeg, som jeg lå der i mørket. Og en sætning tog form i mit hoved. Min Gud er en ven, ikke en herre. Ordene stod krystalklart for mig, og jeg så, at de var et helt retvisende billede af den Gud, jeg bar i mig, når jeg ellers gav ham lov. Jeg lå helt stille, svævede et sted mellem vågen og søvn. Minutterne gik, og med et blev jeg opmærksom på, at jeg fyldtes. Sagte og nænsomt, men helt uafvendeligt fyldtes mit indre. Fornemmelsen var fuldstændig salig, og selvom jeg var langt fra at fylde, så flød mine øjne over af glæde og taknemmelighed. Det er nu. Det er tid, tænkte jeg. Efter alle de år, alle de ekspeditioner, både her og hisset, alle de samtaler, alle de tanker, alle de oder, så er det nu endelig tid. Jeg lå helt stille. Det var så vidunderligt, at jeg straks blev bange for at miste det igen. Det vil ikke ske, beroligede han mig. I timerne og den første dag derefter mærkede jeg ingen forskel. Jeg følte mig måske en smule forventningsfuld og lidt gladere, men ikke noget, der ikke kunne forklares med, at solen skinnede og skoven grønnedes. Det er okay, tænkte jeg. Man skal ikke forvente mirakler, selv ikke af en Gud. Og mens jeg smilede lidt af min egen spøg, undersøgte jeg forsigtigt mit indre og ledte efter små forskelle og nye fornemmelser. Det, jeg har fået, er fornemmelsen af en ny tilstand, konkluderede jeg efter et stykke tid. Den skal jeg nu lære at bruge, og den skal jeg nu lære at kende, og derefter lære at bruge. Jeg fornemmer, at jeg er blevet fyldt med alt det gode. Næstekærligheden, rummelighed, opmærksomhed og evnen og trangen til at udvise omsorg og anerkende andre. Noget er nyt, andet blot forstærket. Jeg føler mig overvældet, ved ikke, hvor jeg skal begynde, stresser lidt, for denne her gave skal jo bruges. Men jeg mærker, at han siger, rolig nu, der er tid nok. Så sætter jeg mig, læner mig stille tilbage og lader roen komme ind. Jeg lukker øjnene, og mens tårerne triller ned ad kinderne, mærker jeg taknemmeligheden fylde mit indre. Jeg smiler stille og glæder mig over, at en ny vidunderlig rejse skal til at begynde. Ja. Nogle gange så oplever jeg ting, det tror jeg vi alle sammen gør, hvor man kan blive i tvivl.
er det her noget, din hjerne finder på og leger lidt med dig, eller er det noget mere alvorligt? Og det her, det var jeg ikke i tvivl om, at det var det alvorlige, det var det rigtige. Ja, det var i maj måned sidste år. Og så gjorde jeg det, at jeg tog det op igen i maj i år. Og jeg havde selvfølgelig et lille håb om, at vi skulle mødes igen, eller der ville ske noget spændende igen, og det gjorde der faktisk også. Den skal jeg nok bare læse. Det var til en af de der det var til den første morgengudstjeneste i år, den første dag. De her morgengudstjenester, de har noget med synger en salme, og så kan man tænde et lys for en eller anden, man gerne vil tænde et lys for. Og det gjorde jeg selvfølgelig. Jeg sang med der, og jeg tændte et lys og sådan noget. Men så er der også noget, der hedder fællesbøn, hvor Johannes siger et eller andet, og så sidder vi med et stykke papir, og så siger vi de næste linjer alle sammen, og så siger han noget, og så siger vi nogle linjer. Det var alt for lovprisende. Det kunne jeg, så der sagde jeg bare ikke noget. Og så kom fader vor. Fader vor, det er jeg også, det har jeg det simpelthen. Det kan jeg ikke have. Og det ved jeg godt, der er nok mange af jer, der ikke kan forstå. Men jeg kan ikke have den der lovprisning, og ske din vilje, ske ikke min, men din vilje. Så tænker jeg, nej, ske min vilje, ikke din vilje. Fordi jeg vil da ikke have ordre. Det er da ikke det, vi har ham til, at give ordre. Og der er måske nok noget, jeg har misforstået, men det kommer jeg tilbage til. Men det var altså sådan, jeg følte det, ikke? Så jeg følte det der meget sådan her. Fader, hvor det er sådan her. Og det vil jeg ikke. Men så sidder vi der den første morgen, tror jeg det, eller den anden morgen. Og så lige pludselig, så kan jeg mærke, så tænker jeg ved mig selv, så pyt da. Du beder med. Du beder med på fadervor. Og du beder med på fællesbønnen. Og det gjorde jeg. Men nu står jeg jo og fortæller uden i stedet for at læse den. Det er jo lidt dumt. Men nu så kan jeg lige fortælle, hvad den handler om. Den handler om det at blive rørt. Og jeg har fra jeg skrev den allerførste ude, sad der i 2018 og skrev den første ude, og tårerne løb ned af kinderne, mens jeg skrev den. Så har jeg simpelthen gået og tænkt på, hvorfor bliver du så rørt over det her? Herre Gud. Og jeg har tænkt, så skrev jeg noget, der hed Marcels tab, fordi jeg synes, det havde noget med tab at gøre. Jeg kunne mærke et tab indvendigt. Og da der var gået et par måneder, tænkte jeg, nej, det er det ikke. Så skrev jeg en, der hed Glædestår, fordi jeg tænkte, det er nok, fordi jeg er så glad, fordi jeg har fået lov at skrive. Og der gik en måned, det var det heller ikke. Og sådan set ikke. Men så kom jeg til Ådalen i maj i år. Og så fik jeg den oplevelse, jeg vil læse for jer nu. Det er noget, der hedder rørt. I de situationer mærker jeg sorgen indeni. Eller måske var det et minde eller et savn. Hjertet knudede sig lidt i brystet, og tårerne fandt øjenkrogene og siden mine kinder. Hvis jeg prøvede at tale, var stemmen usikker, og gråden sad i halsen. Denne stærke fornemmelse af at blive rørt havde jeg anet tidligere. Men da jeg begyndte at søge meningen med livet, blev den en fast og hyppig gæst i mit liv. Jeg undrede mig, prøvede at forstå. Det føltes tungt, når jeg blev rørt. Men var det virkelig smerte, sorg og savn? Eller var det noget helt andet? Glædestårer måske? Taknemmelighed over at have fundet et kald, der føltes både sandt og som mit eget. Under tiden lod jeg spekulationerne fare. De ændrede jo intet. At blive rørt er jo også en gave, en god følelse indvendig, som at få kontakt. Men kontakt med hvad? Ja, måske med Gud. Måske med noget andet. Måske med mig selv. En dag under en gudstjeneste på Ådalen Retræte mærkede jeg en indre tilskyndelse,
Og det næste, jeg gjorde, føltes som en overgivelse. Så pyt da, tænkte jeg. Og så læste jeg med på fællesbønnen og bad fader vor. Ja, tro det eller ej. Jeg, som altid havde nærmet mig troen i nysgerrighed, men Gud og religionen i trods, jeg sad nu og bad bønner og sang salmer. Jeg mærkede, at hans kærlighed fyldte mit indre. Hver eneste lille hjørne af min krop følte saligheden af hans nærvær, og jeg oplevede, at han smilede og glædede sig på mine vegne. Jeg tog også imod brødet og vinen, og jeg tændte et lys for ham, i bar glæde og taknemmelighed over, nu endelig at kende ophavet til denne stærke følelse at blive rørt. Bagefter sad jeg stille for mig selv en stund, mens jeg lod følelserne klinge af og tårerne tørre ud. Så smilede jeg til Johannes og sagde, det tog 7 år. Nu ved jeg, at det er Guds kærlighed, jeg mærker, når jeg røres. Han fortæller mig, når jeg gør det rigtige. Johannes smilede og klappede mig på ryggen. Jeg er sikker på, at han vidste det i forvejen. Så der er meget kærlighed i det der at blive rørt. Men der er altså også en ting mere, så har jeg fundet ud af efterfølgende, fordi når Gud viser mig sin kærlighed, hvor kommer så fornemmelsen af sorg og tab fra? For den er også en del af det at blive rørt. Det er ikke bare glæde. Og det tror jeg har svaret på. Det tror jeg nemlig, det er længsel. Fordi når vi møder Gud, så mindes vi den glade tid i himmerige, eller hvor det nu var. Og den kærlighed, og så får vi den der fornemmelse af tab, så vi må vente med at mærke igen, til vi skal herfra. Jeg ved det ikke, men det giver lidt mening. Det giver meget god mening for mig. Denne her rejse, den har jo også gjort noget andet omkring det at være opmærksom på ting omkring sig. Ligesom det der, at man føler, at alt er jo levende, og selv de mindste dyr har på en eller anden måde, hvad skal man sige, en berettigelse, men også, jeg tænker mere over det nu, end jeg har gjort før. Og der er skrevet en ode, der hedder Livet i alting, som jeg lige vil læse for jer. Forandringen kom, så langsomt, næsten umærkeligt, over måneder, ja, måske var der oven i købet over år. Jeg fik en øget fornemmelse af verden omkring mig. Jeg oplevede, at jeg begyndte at mærke livets puls. Så ikke bare dyrene, planterne og træerne, men mærkede livet i dem. Ikke bare deres frygt og sult og længsler, men også deres glæde og lykkelige stunder. Det var som om livet ville berige mig med en erkendelse af, at alt levende er følende, om ikke ligefrem tænkende. Jeg fornemmer fluernes frygt og fortvivlelse, når de tapper mod ruden for at finde vejen ud, og edderkoppens anspændthed, mens den venter stille i spindet, som den færdiggjorde, mens jeg lå i dynerne. Jeg fornemmer blomsternes glade higen efter solen, mens de strutter med farverne og trækker vand op af jorden i store slurke. Og jeg mærker græssets stille accept af, at jeg er nødt til at træde på det. Det er som om det siger, jeg er skabt til at tåle presset, men tak for din omsorg. Mine fluesmækkere bliver nu kun brugt, når jeg skal klø mig selv på ryggen, og i stedet styrter jeg rundt i stuen med et syltetøjsglas for at fange fluer og bier og hjælpe dem tilbage i det fri. Flyv ud og nyd livet i den korte tid, som vi er blevet tildelt på denne planet, siger jeg til dem. På mine ture i skoven undgår jeg omhyggeligt at træde på snegle, og jeg roser blomsterne, når de viser sig i deres smukkeste flor. Og jeg beder dem om at passe på sig selv, hvis ellers en blomst kan det. Jeg ved, hvad du tænker. Alle disse fornemmelser, det kunne jo også bare være noget, du bilder dig ind. Ja, og det har du da fuldstændig ret i. Men så vil jeg spørge dig, gør det nogen forskel?
Jeg har 2 uger tilbage. Jeg vil læse. Og denne her, jeg vil læse nu, den kan jeg simpelthen ikke huske, hvorfor jeg skrev. Så det er noget med det der med at føle kærlighed til andre. Ikke bare kærlig kærlighed, men også venlig kærlighed, venskabsmæssig kærlighed, eller hvad man skal kalde det. Og den hedder Jeg elsker dig. Og det er ude nummer 144. Jeg synes, det er meget godt klaret at skrive 143 ord, uden at have en, der hedder Jeg elsker dig. Ikke? Men så kom den altså her i nummer 144. Den er skrevet efter en retræte på Løgumkloster Refugium. Jeg fornemmer din usikkerhed, når du forstiller dig, og i usikkerheden ser jeg din uendelige kærlighed. Jeg ser det kærlige lille væsen, du gemmer dybt i dit indres mørkeste kroge. Jeg tror ikke, du tænker over det, men inderst inde ved du godt, at du gemmer det af frygt. Hvorfor slipper du det ikke ud? Det vil så gerne ud. Hvad kan der ske? Hvor galt kan det gå? Tror du, det løber væk? Vær ikke bange, det gør det ikke. Det elsker dig jo. Men det elsker også kærligheden og har brug for at øse af den. Se på mig nu. Lyt til mig, når jeg siger, jeg elsker dig. Jeg elsker dig ikke som mand og kæreste, men jeg elsker dig som menneske og ven. Og jeg elsker det lille væsen i dine mørke kroge. Jeg ved dig alt det bedste, og jeg håber inderligt, du finder modet, når jeg nu igen siger til dig, jeg elsker dig. Gå ud og find en og sig, jeg elsker dig. Og find en til, og en til, og en til. Lad os vandre sammen og lad os opleve, at hver eneste vi elsker på vores vej, gør rejsen lettere. Og netop fordi rejsen aldrig ender, er en let rejse at foretrække, frem for en tung rejse eller slet ingen rejse. Ja, jeg ved ikke, om der var nogen, der forstod den. Jeg gjorde sådan set ikke. Men jeg synes, den var god, da jeg lavede den. Nå, men så tror jeg vil læse den sidste. Den er helt ny. Jeg har skrevet 162, og det her det er nummer 161. Og den hedder Vejs ende. Jeg er nået til det sted, de kalder vejs ende. Og som du nok kan regne ud, er det her, at vejen slutter. Måske er det som at stå på en ufærdig bro. Pludselig er der ingenting at træde på, bare blå himmel og skyer forude. Jeg vil gerne fortælle dig om livet på dette sted. Det hele begyndte med, at jeg søgte min mission. Jeg søgte forgæves i flere år, indtil det gik op for mig, at min mission blot er at være her. Blot være her og gøre det, som jeg finder rigtigt. Senere lærte jeg, at det er nødvendigt at leve livet i stilhed og opmærksomhed, for at kunne høre universets sang. Det er den, der fortæller om altings begyndelse, og om din og min rolle i det hele. Og det er der, jeg er lige nu. Jeg ved ikke, hvor længe jeg skal være her. Det gør heller ikke så meget, for tiden begynder at blive mindre vigtig. Og der, hvor jeg skal hen, eksisterer den slet ikke. Der er kun én ting, jeg skal nå. Jeg skal lære at flyve. For det skal jeg kunne det nye sted. Der er flyvning vigtig, for det er sådan, man rejser, når man udforsker den nye verden og alle dens mirakler og under. Der er også himle i mit nye sted. Der vil jeg ligge stille mellem skyerne. Jeg vil svæve fra sted til sted, fra mirakel til mirakel. Jeg vil flyve højere og højere og højere, og igen kaste mig ud i det frie fald,
beruset af glæden over farten og friheden, og alle de vidundere, der breder sig ud under mig. Nogle gange vil jeg flyve alene, og andre gange vil jeg lade mig friste til at flyve i flok, for at opleve glæden ved samværet med gamle venner. Men indtil jeg mestrer flyvningens kunst, og indtil jeg når det sted, hvor broen slutter, vil jeg bare leve stille her, hvor jeg er lige nu. Jeg vil leve med visiret oppe og paraderne nede, og jeg vil åbne mig mod livet med uendelig sårbarhed. Jeg vil kigge dybt i sørgmodige øjne og gengælde sorgen med kærlighed, som jeg henter på mine dybeste steder. I de stille stunder, og dem er der nok af, vil jeg blive bedre til at opleve livet. Beundre blomsternes mange faconer og farver, biernes arbejdsglæder, svalernes flyvefærdigheder, og jeg vil hente minde efter minde frem af hukommelsen og glæde mig over alt det, som jeg nåede i livet. Og hvis der så stadig er lidt tid til overs, vil jeg lede efter mønstre eller sammenhænge, der lader mig forstå mere og giver mig nye indsigter, som jeg kan tage med mig videre her på falderebet. Og så, pludselig en dag, står jeg der, på kanten af broen og kigger ud i det blå. Det føles lidt farligt, for jeg har en skræk for højder. Men fra de dybeste steder i mit indre, mærker jeg modet og tilliden vokse frem. Jeg smiler, spreder armene ud og sætter af. Jeg flyver. Det var det. Tak for jeres tid. Er I med? Den hedder Rejsen til de 6 riger. Og det er faktisk alle de oder her, bortset fra den første, der var nummer 1, så det er de sidste af mine oder, men denne her, Rejsen til de 6 riger, den er skrevet, det er nummer 64, og den er skrevet 9.4.20. Ja, det er så 2 år efter, jeg var begyndt at skrive. Og I kan næsten regne ud, hvad den handler om. Det er jo Martinus' 6 riger. Det er ligesom, hvad skal man sige, jeg skrev den, fordi jeg tænkte, nu har vi hørt så meget om alle de her ting i kosmologien, og læst side op og ned, ikke mig, men andre. Jeg læste jo ikke, men alligevel hørte jeg meget. Og så tænkte jeg, måske kan jeg skrive den historie som en rejse gennem de 6 riger, og så måske få et eller andet frem, som siger mig noget mere. Jeg ved det ikke. Det var det, jeg ville med det. Her kommer den. Jeg bliver nødt til lige at fortælle en ting, fordi der er noget, der hedder et rejsetræ her. Og et rejsetræ, det var jo noget, jeg opdagede, som nogle gange, så kunne man komme ned ved stranden og kigge med hunden. Så kunne jeg stille mig hen ved et træ, og så var det ligesom, om man kunne sive ind i træet. Og så fløj vi. Så det er et rejsetræ, det er sådan lidt, der er med i denne her. Alt blev sløret. Først lidt, så mere og mere, og hurtigere og hurtigere. Jeg var steget ombord i mit rejsetræ en tidlig morgen. Vi har rejst en del sammen, sagde rejsetræet. Denne rejse er den mest betydningsfulde. Det er en rejse i din egen fortid og fremtid. Du har været der før, og du vil komme der igen. Træet nåede ikke at sige mere. Vi hørte en kraftig susen, mærkede et pludseligt og voldsomt ryg, så kun stilhed og mørke. Jeg kunne intet mærke, ikke røre mig, intet se eller lugte. Jeg vidste kun én ting, jeg var til. Og uden at kunne huske noget præcist, vidste jeg, at jeg havde eksisteret i æoner. Jeg gemte erfaringerne fra tusinder af liv i mit indre, og jeg mærkede, at erkendelser og forståelse stille fandt deres plads i min opfattelse af altet. Vi er i mineralriget, sagde træet. Nu bevæger vi os frem gennem tiden.
Ganske langsomt begyndte jeg at mærke min krop. Jeg sugede væde til mig fra jorden, følte safterne løbe inden i mig og give mig liv. Jeg udviklede blade og blomster som en plante, mærkede varme og lys fra oven og søgte mod det. Jeg mærkede, jeg levede, for tænke, det kunne jeg jo ikke. Men den blotte følelse af liv var en vidunderlig forandring. Fra planteriget fortsatte mit rejsetræn i dyreriget. Jeg blev helt forskrækket, da jeg kiggede ned. 4 sæt voldsomme klør på store poter. Dufte bølgede imod mig, antændte mit instinkt. Jeg sprang afsted og nedlagde mit bytte. Men lige da jeg skulle til at mæske mig i kødet og blodet, svang min krop mig op på 2 ben. Kløerne blev til negle og fingre. Min hjerne voksede. Jeg udviklede medlidenhed med mit bytte og lovede mig selv aldrig at dræbe igen. Og mens æonerne hastede forbi, mærkede jeg kærligheden vokse i mit indre. Jeg så min krop tynde ud og forsvinde, og en dag var den helt væk. Vi er i det rigtige menneskerige, hviskede træet stille. Jeg oplevede friheden ved at være uden krop. Mærkede mine tanker svinge sig op på gyldne vinger, mens de lovpriste himmelflugten. Jeg blev opmærksom på svage, kaldende stemmer fra de niveauer, jeg netop havde forladt. Og mens jeg trøstede og støttede efter bedste evne, mærkede jeg, hvordan disse kærlige gerninger hjalp mig med at genkende erfaringer fra mine mange fysiske liv. Og jeg mærkede mit jeg udvikle sig og blive mere helt. Men som århundrederne forsvandt bagud, kom nye hjælpere til, og jeg kunne mærke, at mit intellekt kunne gøre mere gavn andet sted. Og sivende frem af glemslen kom de så. Tanker og udfordringer, jeg havde kæmpet med, da min hjerne endnu var en grå og blævrende masse. Spørgsmål, som havde martret mig i inkarnationer, stod nu i kø for at blive undersøgt og besvaret af en hjerne med næsten ubegrænset kapacitet. Visdomsriget varer tusinder af år, sagde rejsetræet. Først bygger du et fundament af dine erfaringer, og så sender du intuitionen på rejse. Ud i kosmos, videre ud i uendeligheden, tilbage til de første tider og igen ud i fremtiden. Og når intuitionen vender hjem og fylder dig med viden og muligheder, som du aldrig har besiddet før, er du klar til at forme fremtiden. Alt imens rejsetræet talte, ændrede min verden sig. Hvor jeg før havde haft en fornemmelse af selvet og tænkt tanker i jeg-form, kunne jeg nu mærke et helt univers af eksistenser. Og alligevel lød det forkert, når jeg tænkte vi, for vi var én eksistens. Udstrækningen og kapaciteten var uendelig. Den erkendte viden var uendelig. Men vigtigst af alt, forståelsen. Forståelsen var fuldkommen. Jeg så livet og kosmos som et kæmpemæssigt tæppe med billioner af tråde, og jeg kunne følge hver eneste tråd og se dens plads og funktion i helheden. Dette er den guddommelige verden, tænkte jeg. Jeg er blevet Gud. Og tanken skræmte mig slet ikke, for jeg vidste, at jeg var fuldt ud i stand til at løse min opgave. Nemlig at give alt levende, fra det mindste til det største, mulighed for at udnytte sit fulde potentiale. For det er kun ved udfoldelsen af alles potentialer, vi til sidst finder vejen til evigheden.